ikke noget. Du har lov. Eva, kom lige sige rigtigt, fordi du... Hvor klam! Jeg tror, det er fuglelort, fordi det er lidt hvid. Her, Aisha. Oh my god! Oh my god! Hey, wait, I want to smell. Let me... Oh my god! Oh my god, that shit! Man! My god! Der er ikke noget rigtigt. Må jeg lige se? Bumser. Hvor klam! Kom nu, Eva, jeg ser. Det er lidt Google. Hvor er en? Jeg gider ikke! Det er rigtigt! Nej, seriøst! Hey, shit! Men hvor er den her, Lucia? Han har mine briller på hjerten. Min bror. Stop! Lige få mine briller. Stop! Oh, fuck you. Hvor mine briller? What the fuck is with your bicycle? Hvor er mine briller? You lost shit. Mig. What? Come on. Okay, se det, Eva. Jamen, det er rigtigt. Jeg spørger dig, hvor er den, du ser, What du the giver fuck ikke is en this? så leverer. Ja, nej. Eva, you're gonna give my that thing. Jeg ser, hvad det er, hvor er den, jeg skal tage den af. My friend 5. Pas på, der er en CD her. Det er der noget, der ikke. Men from where? Det ved jeg ikke. Kijk mijn plotsa. Er der noget, der ikke? Plotsa. Jo, der er Plotsa. Hey, plotsa. Flot, så tag. Nossa, você tá uma gostosão, hein? Eu sei, eu sou. Der er ikke noget. Ai! Lá no véu. jo.